Vi skal lige det her svin ned, for jeg skal bare pisse. Se det som motivation til at dræbe den hurtigere. Pis på bossen. Men jeg har mig. Negativ. Hvad er dealen? Den kommer lige. Den er ikke på nogen længere. Den er på mig, tror jeg, Kost. Er der på mig? Ja. Ikke bevæger jer, der bliver flyttet. Bæt ilden. Den er på dig, Big. Pauli, I rammer flyt den her. Bæt ilden, og så flyt den. Det er på dig, jeg hopper ned bag dig, Sart. Let's swap. Bare rest only. Så han kan få sit Kan du nogen rest only på højre side? Ja, jeg tager dem, jeg tager. Pas på, Johnny. Toren. Ja. Jeg spørger jer, der bliver flyttet nu. Og resten 15. Ja, lad ham være. Du bruger hele rummet, venstre. Ja, du bruger ikke en buff på. Jeg har ingen buff. Okay. Hans. Hvis der er nogen, der kan rest Sarda højre side, så gør det. Hvad?
Jeg har dig i stedet. Hvad sker der? Er der nogen debuff på dig selv, eller? Langsomt har jeg siddet. Stå stille ved at vente og bliver swappet. Har du et skudt call? Lad mig starte, Pauli. Jo. Det gør du bare. Skygge mange. Der er 500 mangler, ja. Hvad siger du? Digger. Her tager den. Op i ålder. Vortex dem her. Jo, du skal bruge op igen. Carlos. Good. And I'm. Water greed. Du skal anke, eller hvad hedder det, Trank? Kan du tage den pæle selv? Swap. Nice. Jeg graber dem her. Når de kommer langt nok ud. Never mind, graber de næste. Second cut, så vi kan. Rota, kan du delay din lidt, så vi ikke overlapper? Kom op, Wallet. Kan du revive her? Ja. Yeah. Har vi en Demonhunter til næste? Kom væk, Yolo. Ja, sakker. Sakker faktisk. Du skal komme ud med jeres liquid. Hvor har jeg skal en cooler, når han løber ud? Done. Bare få dræbt de her ads, drenge. Ser det godt ud. Jeg kan ikke grab dem. Nej, det er boss, det er boss, det er boss, det er boss. Fuck yeah. Fuck, hvor det der smed i valget igen nu. Ja, lige der til sidst. Fuck, det var nært. Plus der er folk, der igen ikke kan fucking flyde og løbe ud af de, gange der, altså. Holy fik et kill. Holy. Det var det. Fuck alle mennesker. Jamen, hvad er point, jeg laver et kort, når det ikke laver noget ved det alligevel? Det kan godt være, at vi får killet, men der er stadig nogen, der er komplet skræk. Ja, men det kan godt siges på en bedre måde. Rolig nu. Nej, fordi det er realiteten. Ja, men... Body! Så. Tusind klar.